Har morfar snart fødselsdag? Ja. Yeah. Mamma. Er der nogen, der ved, hvor gammel morfar han bliver? Mamma. Jeg tror, han bliver sådan noget med... Noget med 50. 57. Jamen Marie, kender du nogen, der har fødselsdag snart? Hvem kender du, der har fødselsdag? Morfar. Har morfar fødselsdag? Hvor gammel tror du, morfar han bliver? 30. 30 år? Mm. Hvad tror du, morfar han ønsker sig i fødselsdagsgave? En tegning. En tegning? Hvad skulle det være for en tegning? Med ham og mig. Kunne det være en fin tegning? Ja. Ja, det tror jeg også. Hvad, Frederik? Hva? Har morfar fødselsdag? Måske det. Har morfar fødselsdag? Ja. Kan du sige hurra? Kan du sige hurra for morfar? Hvem er det, der bestemmer hjemme ved morfar og mormor? Mest morfar. Kan morfar, hvad kan morfar egentlig godt lide sådan at gøre? Tog. Er han bare helt vild med tog? Ja. Yeah. Mm. Er der andre ting, morfar han godt kan lide? Papegøje. Camille Marie, kan du fortælle, hvordan morfar han ser ud? Han har kikken med, og han har øjne, han har krop, han har ører, han har øjne, han har hår, han har tænder, han har næse, han har bluse, han har han har en bluse, han har bukser, han har fødder, han har en stol. Flot. Camille Marie, hvad tror du, morfar han arbejder med? Brandmand. Camille Marie, morfar han kan rigtig godt lide at dyrke sport. Hvilken sportsgren tror du, han godt kan lide? Cykle. Er han god til at cykle? Godt. Anne Cecilie, hvad tror du, morfar han arbejder med? Prøv lige at forklare mig, hvordan synes du, morfar han ser ud? Har lidt skæg og sådan, ikke så meget hår, og sådan sjov. Anne Cecilie, morfar han har næsten været professionel sportsmand engang. Hvilken sport tror du, det var, han dyrkede dengang? Golf. Du siger hurra til morfar. Hurra, mamma. Hurra, mamma. Hurra, mamma.